Det amerikanske luftfartsselskab Southwest Airlines har besluttet at give 80 fly... Skudtroende kommunistpriser, var. Ja, det er svært at slå Skovsens gode tilbud. Og lige nu sparer du næsten 3.000 på denne energivenlige opvaskemaskine fra Siemens. Se flere kæmpe lærertilbud i butikkerne eller på skovsen.dk. Og vi er ved at være klar, og starten er gået. Det er Piratos, der fører for en stjernemixer guldbamser. Matador mixer skiverskår sidst sammen med Rotella. Men nu kommer Soledrengen. Soledrengen går forbi skiverskår, Piratos og stjernemix. Et fantastisk løb, og her kommer afgørelsen. Det er simpelthen umuligt at sige, hvem eller hvad der er bedst. Bare det er Haribo. Den er god. Og for noget godt, luk op for Haribo. Casino Mix. En lækker jackpot til hele familien. Der var engang en by, som var besat af en ond benzinstander. Men så kom Michelin-manden og fortalte dem, at det rigtige dæk forandrer alt. Med brændstoføkonomiske dæk i byen var den onde benzinstander ikke så ond. Michelin-dæk er mere brændstoføkonomiske. Michelin. Vejen frem. Altså, siden jeg begyndte at løbe, er det faktisk kun gået fremad. Og jeg føler faktisk nu, at min drøm om et maraton er lige inden for rækkevidde.